Glædelig første søndag i advent. Jeg har fået lov til at fortælle en julehistorie. Den bedste, jeg kender, den hedder Peters jul. Udgaven her fik jeg selv et halvt år gammel i julen 1955 af min gudmor og moster til Peter Plys fra gudmor Lotte, står der. Det er den danske moder, hvem bogen bliver sendt, og hvorom vi vil bede, det ved hun vist omtrent, når hun blot den vil vise sin datter og sin på, der bliver rigt og prægtigt hvert billede i vor bog. Og dersom hun vil læse den simple ringe sang, ja, så får verset vinger ved hendes stemmes klang, til end bestandig gælder de gamle gyldne ord, som far kun få der findes, men ikke en som mor. Før julen. Jeg glæder mig i denne tid, nu falder julesneen hvid, så ved jeg, julen kommer. Min far hver dag i byen går, og når han kommer hjem, jeg står og ser hans store lommer. Og på hans bord forleden dag, jeg så et yndigt lille flag, og det jeg ikke glemmer, papir han klipper med en saks, men når jeg kommer ind, han straks sit stads i skuffen gemmer. Og mor har peberkager bagt. Jeg ved det, jeg har selv dem smagt, da de var ganske varme. Sit sølvskab mor nu åbnet har, og stasestagen frem hun tager, den med de mange arme. Og mor hun har så mange bud. Hvert øjeblik skal Anders ud, og mor og Anders visker. Men jeg kan dog høre, tys. I morges var det julelys og røde bånd og svisker. Og søster Hanne syr og syr, hun siger, at julen er så dyr, hver gang hun grisen ryster. Til far, hun har en pibesnor af perler, og til bedstemor, hun hækler på en trøster. Jeg vil nok også noget få. Jeg må ud i gangen gå, når hun skal til at strikke. Derude er der rigtig nok koldt, men når jeg spiller med min bold, så mærker jeg det ikke. Da før jeg ud med Karen gik, vi var i bagerens butik. Der stod den tykke bager, og han skrev op, hvad Karen sagde. Til juleaften skal vi have to store julekager. Gid, det var jul, hvor var det rart. Men nu må den da komme snart, det var ikke længe. For fra min stol ved vinduet her, på køkkenmuren, jeg jo ser alt julegåsen hænge. Bedstemor indbydes. Du rare gamle bedstemor, hvor det var dejligt, at du tror, at nok du ud tør køre, og juletræet er så stort, jeg så det stå i vores port. Nu skal du bare høre. Med risengrød begynder vi. Husk på, der er en mandel i, og så skal gås vi have. I gåsens ryg et flag skal stå, og den har små manchetter på og grankrans om sin mave. Når far skærer hul på gåsen, så han løfter mig, jeg kigger mod til sviskerne derinde. Vi trækker gåsekrog for spøj, og tænk, en stor klat syltetøj, jeg får, hvis jeg kan vinde. Så får vi vin i vores glas, og morgen henter juleknas og godter til at spise, og gåsens skål, vi drikke vil. Og far han synger nok dertil en morsom julevise. Og når til sidst vi klinket har, sin søndagspipe henter far, og Hanne hun må stoppe, med julelys hun tænder den, så leger far med os igen, og vi bliver længe oppe. Farvel, for nu vil Karen gå, men jeg dig ikke sige må, hvad vi skal hen og hente. Og kom nu rigtig tidlig, var. Du kan jo køre hjemmefra, før lygterne er tændte. Vi kan ikke overvinde mørket, men vi kan tænde lys. Lad os tænde lys sammen
Rigtig glædelig jul og godt nytår, uanset hvor i verden I er.